vil godt lade være med at slå på. Det er fucking irriterende at høre på. Jeg har et fantastisk liv. Og jeg er vild med dig. Klassisk lyd over dig. Skal vi knep? Skål for nationerne, Salim! Fire gange var han mig utro. Med fire forskellige kvinder. Ja, det er jo kun det officielle tal.